Ja, men det er godt. Men vi er ikke kun, når man stiller sig varm. For at se, hvad er der. Sengtæk havde han indtil da. Hvor må vi låne smør? Ja, han kunne godt være optaget uden optagelsesprøve, han har der. Ja, han egnede sig bare kun til radio. Ja, ja, ja. For han kunne godt synge. Selv til selv på en scene, det var han taget. Desværre. Der ligger en kniv derovre. Jeg tænker, en, to, en.